Hello, everyone. I know that God is speaking to you through all His scriptures that I'm reading. But if you want to know when I'm releasing a new video, you can subscribe. And if you have questions or you have comments, please feel free to do it on YouTube. I also want to speak to all the Danish ones. Hej alle sammen. Jeg ved, at Gud taler igennem hans eget ord, og jeg ved, at han har ønsket at sige noget til dig igennem de ting, han har lagt mig på hjertet at dele med dig. Hvis nu det er sådan, at du gerne vil se, når at jeg lægger en ny video op, så kan du trykke på den knap, der ligesom er på YouTube, hvor du kan få besked om, når jeg går på med en ny video. Hvis du har nogle spørgsmål, eller du har nogle kommentarer, så er du velkommen til at skrive dem på engelsk eller på dansk. Det vælger du selv. Jeg er dansker, men jeg har bare haft på hjerte, at det skulle være på engelsk, jeg gik ud med det her. Men skriv gerne nogle kommentarer eller stil nogle spørgsmål, så vender jeg tilbage.